Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag sidder vi simpelthen sammen med en af mine venner. Vi skal til at spille noget 1v1. Ja, han kan så ikke høre mig nu. Men hvad han ikke ved, det er, at vi har tænkt os at troll ham. Altså, vi sætter noget hack på, så ja, det kunne være grineren nok. Og jeg siger allerede nu sorry, fordi jeg ved, det kommer til at lag. Men ja, det skal jeg også lige have kigget på. Sorry for det. Men ja, jeg synes bare lige, vi gør sådan, han kan høre os igen. Okay, jeg er tilbage. Jeg har startet videoen. Har du sat indstillingerne klar? Hvad var det nu, vi skulle have slået til? Nå jo, det der freeze time. MP. Hvorfor fuck kan jeg ikke skrive? Har du ændret på din OBS settings? Nej. Må jeg se? Nej, du har ikke. Freeze time 3 sætter vi den bare på. Og så warm. Nej, mp underscore warm up end down. Jeg er fucking dum, Markus. Hvad nu? Jeg fucking tabte alle mulige alle mine fucking penge. Nå, er du dårlig eller hvad? Du må ikke skyde mig, jeg skal lige købe. Jeg er klar. Au for satan, hvordan vidste du, jeg var der, mand? Jeg så sgu da. Nej, du gjorde ikke. Jeg stod stille. Nej. Jeg wallhacker ikke. Og det skal du slet ikke sidde og sige på min video. Det kan du se bagefter, om jeg gør. Hvordan kunne du vide, at jeg var derovre? Ja, fordi jeg så sgu da, du løb derovre, mate. Er du dårlig, bro? Er det kun pistoler, vi må køre? Vi kan da også godt sige, at vi må køre andet. Oh, nej. Jo. Nej. Det må vi gerne. Nej. For helvede, nu har jeg lige købt AK, dude. Er du bange for, at jeg flækker det ligesom nemt, som jeg flækkede Alex? Nej. Okay, jeg må ikke bruge min AK. Jeg har den bare, jeg må ikke bruge den. Oh, fuck! Au, dude. Nej. Så du ikke min fire, der lå bag dig? Jeg troede fandme, den var gået ud. Er du blind, dude? Jeg kigger sgu ikke bagud. Men du kan vel høre den? I know where you was. Nå, drenge og piger, kan det blive mere nemt det her? Bare lige et spørgsmål. Er der nogen, der har prøvet noget, der er nemmere? Ej, stop. Stop! Easy peasy, lemon squeezy. Så flækker vi ham bare lige med en USP nu. Okay, vi starter med at kaste en nade derovre, og så kaster vi en fire derovre. Ej, fuck, fail! Oh, fuck, og så var han lige der. Væk. Nice hack. Jeg hacker ikke, dude. Tror du gør. Hvad bruger jeg så for en hack? Aim hack.
Oh fuck, var det der, dude? Jeg tror ikke helt noget lige nu. Jeg tror heller ikke ret meget. Oh fuck! Nej! Var det dårligt, guys? Og jeg som troede mit hack var godt. Og jeg prankede dig, Markus. Det var for sjov. Skal ikke undre mig, han sidder og wallhacker. Han sidder og wallhacker, ikke? Fordi hver gang jeg går derover, så siger det bare lige, inden jeg når at se ham, så bliver jeg skudt i panden. Ikke skudt i panden. Boom. Headshot. Ja, jeg sidder og hacker. Hvem fanden kom ind nu? Markus. Få ham ud. Markus, stem om at smide ham ud. Stop lige det der. Jeg vidste jo ikke, hvem der var hvem, mand. Bare stem om at smide ham ud. Hvis du starter en afstemning, så rører han ud godt. Du så godt, han havde ægte. Havde han? Glem det. Ej, jeg havde kun et skud. Ja, hvorfor skal der altid komme nogen ind, når vi sidder og spiller? Det synes jeg, det er pisse irriterende. Alt for meget. 100. Markus, du rammer fandme godt med de der fires der, synes jeg. Selv tak. Og han stod der. Ramte jeg da ikke lige med en flash? Det kunne man godt høre. Jeg ved ikke, hvor du kommer. Hvor fanden er du? Ah! Nej! Fuck, jeg prøvede på at knife dig, Markus. Jeg kunne ikke se dig. Nå, nu skifter vi hold. Til hvad? Nå, nej. Nej, vi skal sgu ikke til at hacke dig. Vel, Markus? Oh, fuck! What a one kill.
One tap. What the fuck I want to call it? Dum dum. Okay. Au, Markus. Beste, du lige dig selv. Hej. Hvorfor siger du hej? Jeg kan ikke lide det her. Nej! Var han lucky? Nej, så failer jeg min nade. Det for dårlig. Haha, hvor er du dårlig. Kom igen, Markus. Det går godt for dig. Du klarer den nu. Det kan jeg mærke. Yes. Ikke købe det våben der. Nå nej, det vidste jeg godt. Undskyld. Jeg smider det i min spawn. Okay. Nå, altså tak fordi I så med, og det var så måden jeg trollede min ven. Fuck dig. Jeg sad med wallhack, bro. Fuck dig. Nej, undskyld, bro. Nå, tak fordi I så med. Vi ses snart igen.